På et billede som det her har jeg valgt at bruge akrylmaling, og det har jeg gjort, fordi jeg bedre kan få farverne til at løbe, og de tørrer hurtigere, så jeg kan lege med flere lag, uden jeg skal vente så længe. Til sidst har jeg afsluttet med at bruge oliemaling, så det kan man sagtens. Det andet billede, jeg har taget med, der har jeg brugt oliemaling, fordi det tager længere tid i tørringsprocessen, jeg kan bedre blande farverne, og til sidst har jeg lagt bladguld på, som vi selvfølgelig også har i forretningen. Kom ind og bliv inspireret og se alle de flotte farver.